Hej blogger. Jeg vil lige vise jer, hvor jeres øjenbryn skal starte, hvor de skal slutte, og hvor at din arch, hvor din bue, den skal være. Og som I kan se, så har jeg også farvet mine øjenbryn ind, eller defineret dem, og det har jeg gjort med den her Wet n Wild Ash Brown farve. Og jeg vil lige sige, når du er brunette, så bruger du de her farver. Så bruger du faktisk den her farve, og når du er sorthåret, så bruger du den her farve. De er nogle shades lysere end sort, og den her er nogle shades lysere end brun. Og det her det er sådan en brun farve. Men ja, det vil jeg bare lige sige, så din øjenbryn ikke bliver for hårde. Og så vil jeg også sige, at til blonde og til... Og til rødhåret, der skal I bruge en gråtonet brun. Ikke en rigtig brun brun, men sådan lidt grålig brun. Og I skal egentlig bare bruge den her farve til at fylde jeres bryn ind, hvor der ikke er hår, ligesom jeg har gjort. Da hårene her er meget sådan separate ved mig, hvor at jeg har nogle steder, som I kan se, hvor at jeg faktisk mangler lidt fylde. Så det er der, hvor jeg bruger den. Og så bruger jeg den til at definere min øjne. Og øjenbryn. Men ja. Men I bestemmer selvfølgelig selv, om hvad I vil gøre. Det er jo jeres øjenbryn. Og ja. Men I skal egentlig huske, at øjenbrynene er en meget vigtig feature på jeres ansigt. Og hvad det her, hvad øjenbrynene gør, det er, at de rammer hele ansigtet ind. Men det kan ændre dit look rigtig meget. Da det kan gøre sådan, at det hele ser sådan med finished ud, og at dine øjne er rammet ind godt, og så videre. Men ja, lad mig vise jer, hvordan det hele starter. Jeg vil lige sige til jer, at nu kan I se alle mine urenheder og min dårlige hud, men jeg har ikke foundation på eller noget som helst. Jeg har bare falske øjenvipper på og læber og øjenbryn. Men ja, nu skal I se. Det jeg vil sige til jer var, at nu mere du tager din øjenbryn fra hinanden, nu større kommer din næse til at se ud. Jeg siger det bare. Så hvis du har tænkt dig at fjerne din øjenbryn så meget her, dit ansigt kommer til at se tykkere ud og mere rundt. Og det samme gør det med din næse. Den kommer til at se bredere ud. Og så hvis du tager din øjenbryn længere ind, så kommer din næse til at se smallere ud. Men ja, lad os starte. Hvor skal din øjenbryn starte? De skal ikke starte herude, som mange videoer viser, hvor de går op. For hvis jeg fjernede, hvis det var sådan, så ville der ske det her på mig og på andre mennesker, hvor at man kommer til at se underlig ud. Man kommer til at se underlig ud, fordi jeg har sådan lidt bredere næse, og det er der også andre mennesker, hvis de har bredere næser, så kommer det til at se virkelig dumt ud, at du gør det her. Det du skal gå fra, det er det inderste af næsen, den her. Ikke den her næsefløj, men hvor du går lige en tak ind på tippen og går op. Der skal din øjenbryn starte. Og her starter mine. Så hvad jeg vil gøre, det vil være, at jeg vil tage den her øjenbrynsskraber. De kan købes i Matas, og de kan købes på eBay. Der vil komme et link nedenunder, hvis I vil købe det fra eBay. Der er stor prisforskel. Det er meget billigere på eBay. Men ja, de kan også findes i Matas. Og ja, hvad du egentlig så gør, det er, at du bliver inde for de her rammer, og så fjerner du alt indenfor, medmindre du gerne vil have et monobryn, men du fjerner alt indenfor. Men ja, hvor skal øjenbrynet så slutte? Du går hen til næsefløjen igen, og det du egentlig skal bruge til at måle, det er, at du skal bruge noget lige, og jeg bruger bare håndtaget ved det her. Og hvad du gør, det er, at du tager den yderste næsefløj nu, og så går du op og rammer det yderste øje, som er her. Jeg har falske øjenvipper på, så man kan ikke rigtig se det. Men her slutter mit øje i hvert fald. Og så går du op. Og her skal dit øjenbryn så slutte. Yes. Og så går du hen på den anden side. Gentager. Hvor skal dit øjenbryn slutte? Nødvendigvis. Der skal de slutte. Hvor skal din øjenbryn så bue? De skal bue her. Når du lægger den ved næsefløjen. Her. Og gennem pupillen og op. Og her skal den bue.
Der skal den boom. Så bare kig frem. Gå gennem på pilen. Op. Og der skal den boom. Igen. Men ja, det var det. Tak for at I kiggede med. Jeg håber, at I har nydt den her video, og jeg håber, at I har lært nogle tricks. Og at jeg håber, at I især har lært det der med, at nu længere du tager øjenbrynene fra hinanden, nu større kommer din næse til at se ud. Og hvem vil gerne have en stor næse? Det tror jeg ikke, du vil. Men ja, tak for at vi har kigget med. Det er jo godt. Tak for at I kiggede med. Jeg håber, at I liker min Facebook-side, og jeg håber, at I abonnerer på min min YouTube. Og at vi ses igen. At I ser en video mere. I næste bare en mere. Men ja, tak for at I kiggede med. Vi ses.